Så skal selve filtningen i gang. Og den første filtning foregår ved rulning. Og der ruller vi simpelthen hele tørklædet i plastikken, men vi starter med at lave en lille rulle af et håndklæde for eksempel, og lægge for enden, for at få en større diameter på rullen. Den del af tørklædet, der ligger længst inde i rullen, vil filte mest. Og derfor laver vi den lidt større. Så vil det rulle sammen. Hvis der kommer meget vand ud, kan man have en spand stående, så vandet løber en spand i stedet for ned på gulvet. Og når man er kommet så langt, kan man også lige tage rullen og vippe ned i spanden, så vandet løber ind der. Det værste vand. Så bliver der bundet for enderne. Det bliver uden for tørklædet. Fordi hvis snoren er for stram, så kan den godt lave en rille i tørklædet. Sådan, og så er det klar til at blive rullet. Jeg lægger et håndklæde under rullen. Det er nemmere at holde på den, hvis den er pakket lidt ind, og man har noget at rulle på. Så jeg stiller denne her vej. Og så står man og ruller og trykker og presser lidt. Og drejer rullen, så man trykker og presser hele vejen rundt på den. Det gør man i 3 minutter. Så ruller jeg den ud og giver den også 2-3 minutter rullet ind fra den anden side. Håndklædet ned i denne her ende. Så det kommer ind, den her ende kommer inderst til rullen. Og så fortsætter jeg, så gentager jeg processen med at rulle 2-3 minutter. Så er det ud, men jeg ruller det ud med bagsiden opad, altså den, så udsiden, den side der er ude på, ligger ned mod bordet. Og så lukker jeg op og kigger til det. Så skal jeg have ordnet alle kanterne og have rullet frynserne. Nu skal alle de her fiber, der stikker uden for stoffet, bukkes ind. Og de skal bare bukkes til kanten af stoffet. Og det gør jeg med, jeg har som regel en pincet. Og så tager jeg lige og lægger den lige ind over der. Og her der skal den ind over der. Og så vil jeg også samtidig ordne frynserne. Dermed så har jeg lagt den ind over et lille stykke, så får den lidt vand. Og så gnider jeg på den. Så tager vi lige at tage frynserne med her. Og der klipper jeg lige lidt ned i fiberne, så jeg kan bukke dem ind over stoffet her. Der og der. Så skal jeg have rullet frynserne. Det gør jeg simpelthen ved at rulle dem sådan her. Jeg holder fast deroppe, hvor de starter, og så ruller jeg. Og så ligner det meget hurtigt en frynse. Som regel en engangs plastikhandske, når jeg skal gnide på stoffet. Når nu jeg har bukket kanten ind her, så får jeg lidt vand. Og så gnider jeg med den her handske. Der er ikke nogen modstand, og man kan gnide hårdere. Man kan tage bedre fat og gnide, når man har en handske på. Hvis jeg bare bruger hænderne, så skubber jeg meget til det. Det gør jeg ikke med handsken på. Det kan lige gå lidt mere nedad. Og så bliver kanterne simpelthen bukket ind hele vejen rundt. Både på denne her side og på den nederste kant og for enderne. Og man kan så rigtig godt fat, når man giver handsker på. Det må også godt få, man må også godt lige filte lidt inden på over det hele her. Og det gør jeg simpelthen ved at gnide hårdt, så silke og fiber det hele kommer til at sidde fast. Så er hele tørklædet kanter og frynser, alle kanter og alle frynser, og også selve tørklædet fibret rigtig godt igennem. Og så er det ved at være klar til kastning.
Vi kan starte med lige at vende det om på med retsiden opad igen. Skal vi se sådan der. Så kan vi også lige se, hvordan vores blomster her ligger. Denne her kan godt tåle lidt mere. Den ser ud som den ikke sidder rigtig fast. Den får lidt mere. Og jeg tror lige, jeg giver det en tur til med handsken på her. Og filter det hele igennem. For at være sikker på, at alle silkefiberne sidder fast. Man kan enten gøre det med håndkraft, eller man kan rulle det ind en gang til. Og rulle det et par minutter mere i plastikrullen. Med et håndklæde for enden af rullen, som vi gjorde før. Nu får vi lige en tur i hånden her. Her på kanterne og på de blomster, der ikke sidder så fast. Tag det sammen og begynd kastningen. Jeg samler det simpelthen bare sådan her. Tager det sådan her, så trykker jeg lige det overskydende vand ned i en spand, så det bliver alt for vådt, når jeg begynder at kaste. Og de første kast er mere noget med at tæve det, end at kaste. Det gør jeg måske lige en 30 gange. Og jeg drejer det samtidig, så det bliver filtet hele vejen rundt. Kastningen filter det nemlig ret hurtigt. Når det er kastet eller tabt ned i bordet her første gang, en 30 gange, så glatter man det ud igen, og så sørger man for, at alle kanter bliver glattet fint ud, så ikke det bukker ind. For det vil nemlig filte fast, næste gang man begynder at kaste. Så det bliver lige spredt ud fuldstændig, og alle kanter bliver tjekket, og måske filtet lidt, og alle frynserne får også en omgang. Processen med at kaste og glatte alle kanter godt ud og lige rulle lidt på frynserne, fortsætter til arbejdet er færdigt. Det er meget vigtigt, at man efter hver kast retter det hele ud og glatter. Og når det er lidt mere stabilt, begynder man også at strække det lidt både i længden og i bredden. Så for hver gang jeg kaster og har glattet ud, så øger jeg også antallet af de gange, jeg kaster. Og jeg kaster hårdere og hårdere. Og nu er jeg helt oppe på 120 kast. Og så prøver vi at rette ud. Det er allerede filtet godt sammen. Og det hiver man så fra hinanden. Det betyder, at fiberne allerede vandrer rigtig godt. Rigtig meget godt. Det kan godt sidde rigtig fast, som det gør her. Og så hiver man det simpelthen bare fra hinanden. Så der ikke er rynker. Og nu er det også klar til at blive hævet i længden og bredden. Og så skal alle de folder, der er kommet, alle de sammenfiltninger, der er der, de skal hives ud. Og jeg hiver temmelig hårdt. Det kan det godt tåle nu. Og når jeg så har fået hivet det helt ud i bredden, så går vi over til at tage det i længden. Så samler jeg det for enden, og så går jeg ind sådan til midten, og så hiver jeg det godt i længden. Jeg er nødt til at gøre det 2 gange, fordi det er så langt er mine arme ikke. Sådan der. Og så er det sådan set klar til at blive kastet en gang til. Nu er det blevet meget koldt, og derfor vil jeg dyppe det i varmt sæbevand igen, inden jeg kaster. Og så vil jeg trykke det overskydende vand af, så jeg ikke står og sprøjter det hele til. Det er også meget nemmere at kaste det i en vask, så får man ikke sprøjtet lige så meget på alle sine ting. Tørklædet er filtet færdigt, når filtens karakteristiske små buler og bobler træder tydeligt frem. Fiberne må ikke kunne løsnes fra stoffet. De skal sidde rigtig godt fast. Tørklædet er efterfølgende skyllet rigtig godt, så al sæben kommer ud. Og så er det lige vasket i en uldsilkesæbe. Derefter er det tørret og damppresset med let hånd.